Med designet af DUE 13, der er det et ønske at skabe en ovn, hvor alle de synlige dele de fremstår i støbejern. Støbejern har en anden mulighed, det giver en anden stoflighed, en anden overflade, end at det arbejde i pladejern. I min designproces med DUE 13, der har jeg udnyttet det eksempelvis omkring rammen ind til glasset. Den står blødt afrundet, det giver et større indblik til ilden, og det forstærkes yderligere af sideglassen i brændeovnen. For mig som designer, der er det vigtigt at få tænkt funktionaliteten ind i designprocessen fra starten. Og det er her, jeg kan trække på mit mangeårige arbejde med brændeovnen. Så selv med et forholdsvis stort glasareal, så er det ikke noget problem at holde det fri for sod. Og det er takket være skylluften, som konstant trækkes ned over glasset og hindrer, at soden sætter sig fast på glasset. En anden og lige så vigtig funktion, det er at minimere udslippet af partikler, altså sikre en miljøvenlig forbrænding. Og her placerer DUE 13 sig blandt en af de bedste på markedet. Med valget af en svanemærket af DUE 13 brændeovn, der er man faktisk med til at bidrage til et betydeligt mindre partikeludslip, også mindre end det, som svanemærket kræver. Og det er blandt andet takket være automatikken af Duetronic, hvor man med et enkelt træk aktiverer automatikken, og den tilfører den rette mængde luft, som giver den ideelle forbrænding i brandkammeret. I det daglige der giver det en enkel og let betjening, og faktisk er gevinsten op til 40% mindre brændeforbrug. DUE 13.1 er en højere variant af DUE 13, og det åbne rum nederst er lukket med en låge. Foruden de designmæssige ændringer, der har vi arbejdet med et eksternt luftindtag. Det betyder, at den luft, der skal anvendes til forbrændingen, den kan tilføres udefra. Det giver et sundere indeklima og gør endvidere ovnen anvendelig i moderne tætte huse. Jeg mener, at vi med få, men stærke virkemidler har frembragt 2 forskellige brændeovne, som samtidig har et tæt slægtskab, og hvor der i hele processen har været fokus på design og funktionalitet.